Danmark er dejligt, og det skal det også være for dem, der kommer hertil udefra. Også dem, der har en anden kultur eller en anden religion end vores. Det duer ikke at sortere mennesker efter oprindelse og udvise mennesker uden dom. Og forbud imod paraboler og forskellige typer af hovedbeklædning, det er ærligt talt heller ikke danske værdier. Noget af det, der kendetegner et godt fællesskab, uanset om det er en skoleklasse, en landsby, et trossamfund eller et helt land, er, at det er nemt at falde til som ny. Jeg drømmer om et Danmark, hvor vi er stolte af vores land, hvor vi tør hvile i vores egne styrker, og hvor vi derfor tør møde verden med et åbent sind. Et Danmark, hvor det er nemt at falde til som ny.